Mange kender historien om Marie Krøyer som historien om den nærmest overjordiske skønhed, der maler en lille smule i ungdomsårene, gifter sig med kunstnergeniet P.S. Krøyer og nedlægger penslen i ulyksalighed. Den historie er bare ikke sand. For selvom Marie Krøyer holdt op med at male, holdt hun ikke op med at skabe. Tvært imod, og det er det, vi viser i den her udstilling på Skagens Museum. Vi udfolder hele den kreative kavalkade, som faktisk blev Marie Krøyers livsværk. Vi har selvfølgelig malerier, vi har tegninger, men vi viser også det, som er hendes egentlige hovedværker. Hendes interiørdesign foldet ud i møbler, i tekstiler og i nogle ret fantastiske små modeller. Den her udstilling er fyldt med fantastiske og specielle ting, der er med til at give hele blikket af, hvem Marie Krøyer var som kunstner. Blandt andet har vi bitte små modeller af de hjem, hun boede i og som hun indrettede. Prøv at komme og kigge. Udstillingen rummer selvfølgelig også malerier og tegninger. Vi har alt fra elegante blomster i pastel og akvarel til et væld af oliemalerier, der viser bredden i det, Marie Krøyer kunne, og hendes evne til at finde ganske særlige motiver. Der er glaskander, der er endnu flere blomster, og så er der en ganske særlig lille høne. En anden virkelig spændende ting ved den her udstilling er, at vi har samlet ind fra nær og fjern. Og alt, hvad I ser her, er Marie Krøyers eget tekstil- og møbeldesign. Det her rum bidrager også til fortællingen om Marie Krøyer som alt andet end den uproduktive, passive kunstnerhustru. Det er nemlig dedikeret til at beskrive hendes netværk. Hun er en sindssygt god netværker, kendte enormt mange kunstnerpersonligheder og erhvervsfolk på sin egen tid. Og her er en tidslinje, som helt detaljeret beskriver, hvem mødte hun, hvornår og hvilke muligheder gav det hende. Nu har I fået en lille del af den nye fortælling om Marie Krøyer. Kom og se resten på Skagens Museum.